Velkommen til afsnit nummer 5. Det er den 5. december, mine damer og herrer. Og jeg sidder her med mit rensdyr, Mille, og har tændt op i julehyggen, og glæder mig egentlig bare til at komme i gang til at vise, hvad vi har til jer. Men først skal vi have fat i den her. En støvle! Stadig lige så god, som den plejer at være. Inden jeg lige kommer til gaven til jer derude, så vil jeg lige fortælle jer en lille historie om, hvordan jeg egentlig mødte mit rensdyr, Mille. Der er ikke så mange, der ved det. Det var for lang tid siden. Så havde jeg hørt en lille historie om, at der var en lille nyfødt baby, der skulle fødes i en stald. Jeg tænkte, okay, fedt nok, det skal jeg finde ud af. Der var en stor stjerne oppe på himlen. Jeg fulgte den, gik omkring 2-3 timer. Det var hårdt fødderen, det kan jeg love dig for. Heldigvis havde jeg nye high-tech på, så det hjælper altid lidt. Inde i den her stald, så ser jeg det her virkelig, virkelig smukke dyr. Jeg kunne se det rensdyr, og rensdyr sidder fast med foden. Så jeg fik Mille her fri, og lige siden, så har vi holdt sammen i tykt og tyndt. Hvor kommer vi fra? Der var den. Okay, det bliver større og større, mine venner. Jeg kan lide det. Nice. En champion hue. Og hvad står der her? En rabatkode 25% på alt champion i butikken og i webshoppen. Og hvis du køber noget i webshoppen, så står der her, at du skal bruge rabatkoden champion25. Det er fedt. Jeg håber, det er noget, I kan bruge. Den gælder fra i dag og i morgen. Vi ses i morgen, venner. Hej hej.